Start med at tage det hvide kabel ud af høretelefonerne og sæt lydkablet i. Tænd dem og vent på, at du hører power on, så er støjreduktionen aktiveret. Tænd enheden på venstre side og vælg Create Session. Vælg Inner Journey som introduktion. Den starter med fuglelyde efterfulgt af 20 minutters lydrejse og afslutter med fuglelyde igen. Sørg for, at lydstyrken står på 50 ud af 100. Du kan justere den undervejs, men start gerne der. Før du lægger dig, fordel membranen jævnt. Stil dig i midten, tag fat i håndtagene og sæt dig langsomt ned, mens du løfter fødderne fri. Træk tæppet op, hvis du vil have det ekstra lunt. Kablet skal sidde på venstre øre. Juster øjenmasken, så den sidder behageligt og lukker lyset ude. Skub hovedet let tilbage i membranen og slap af. Når sessionen slutter, tag høretelefoner og maske af. Træk benene ind og stig roligt ud. Et trin ad gangen. Så simpelt er det. Du er nu klar til dit første float. God fornøjelse.